Du kender ham måske fra det store lærred, tv-skærm eller teaterscenen, men Troels Malling er meget andet end blot en skuespiller. Han er også OB-fan. Nummer 10 selvfølgelig. Nej, hvor er det flot! Hold da kæft, mand! Jeg blev OB-fan, fordi at, jeg voksede op i Vestbjerg. Og så var det nærliggende at tage ind på Aalborg Stadion og spise pølser med brød og se fodbold. Så det var fantastisk at komme her om søndagen og se alle mulige kampe. Og det, jeg kan huske, jeg mener faktisk, at de var lå helt nede i 3. division på et tidspunkt, hvor man sådan tænkte, det var sgu sådan lidt ærgerligt. De mange besøg på det gamle Aalborg Stadion førte også en række minder med sig. Jeg har mange minder, men jeg har et minde, hvor jeg var herude på stadion, og vi stod op på bag et af målene. Og så var der sådan en lille pølsevogn. Altså en lille intermistisk pølsevogn, sådan en gammeldags scene, hvor altså ud af det blå nærmest, så kom bolden bare fisende igennem pølsevognen. Men altså hvor alt splindrede, glas og alting væltede, og det var helt altså det var jeg tror faktisk det var mod Næstved på et tidspunkt. Det har måske været i ja, det har måske været i 1982, altså jeg aner ikke. En Lars. Det klareste minde er over en nyere dato. Det må være det dobbelt. Altså, hvor jeg var til stede på, på Idrætsparken. Ja, det var helt fantastisk. Det var virkelig en dejlig dag. Det var så smukt, og alle var så glade, og der var virkelig vind i sejlene. Det var skønt. Men hvordan følger han med i AB Skørne og Lade, når han bor i den anden ende af landet? Via tekst-tv. Nej, jeg har det altid sådan, at jeg tjekker selvfølgelig, hvordan det går om søndagen, når den spiller. Men jeg, altså, og så kan jeg bare mærke det der med, altså, jeg ved ikke rigtig hvorfor, fordi jeg på den måde, så er jeg stadigvæk langt væk fra byen og sådan noget, ikke? Men jeg kan mærke, at mit humør daler lidt, hvis OB har tabt, og det stiger lidt, hvis de har vundet, eller det stiger meget, hvis de har vundet. Selvom han nu har til i København, holder han stadig den røde-hvide fane højt. Hvis jeg løber rundt om søerne en sjælden gang, ude på en løbetur, så har jeg min OB-trøje på. Og når jeg med mine børn, de er jo FCK'er, mine børn. Det er de jo blevet jo. Men jeg holder fast. Så er vi selvfølgelig også inde og se når OB er i parken, ikke? Men så er det lidt svært, altså der opstår splid i familien. Men der kan man også mærke, at jeg er OB'er, for jeg kan ikke have det der FCK, når de sidder der med deres huer på, det er ikke til at holde ud. Og Thorkild, du kender jo faktisk Dan rigtig godt. Skriv den bredbåndshastighed, du tror, den dækker hans behov. Og lad os se, hvad bredbåndsguiden faktisk siger. Dan! En person i husstanden. 28 devices og giga internetbehov. 300 megabit er det rigtige svar. Thorkild, hvad har du skrevet? Thorkild! Hej mor! Du kan også prøve bredbåndsguiden på Stofa.dk og finde din helt rigtige bredbåndshastighed.